Så bror. Okay, drenge, hvor skal vi hen nu? Drenge, fortæl mig. Fortæl mig, hvor skal vi hen? Til kebaben, du. Vi skal over på Det er fucking Bifa derovre, det er Bifa derovre. Laurits! Kom og sig. Kom herover og sig goddag til de der drenge. Hvor meget koster sådan en du? Hvad koster sådan en der du? Så cheese. Okay, hvad hedder du, G? Jeg hedder Laurits. Vi skal introducere os alle sammen. Ja. Okay, Finding, hvad hedder du? Jeg hedder Silas, jeg er 13 år. Nej, men jeg er rent faktisk 15. Det bliver rent faktisk 16 i morgen overmorgen. Jeg hedder Peter, jeg er 45 år gammel. Stop. Jeg må få en skov. Sådan. Ja. Tør du ikke? Ja. Finding, hvad hedder du? Jeg hedder Niels. Okay, hvad hedder du? Det er jeg også have. Hans. Hvad hedder du? Jeg hedder Jens. Det var jeg gør. Jeg hedder Jens. Jeg sværger. Jeg hedder Jens. Han hedder Jens. Ja, jeg hedder Jens. Det er ikke, du ved. Vi har Jakob Max ved min side. Ja. Lille Gustav Mortensak. Hvad? Silas Kapgay. The Noob. Og helt dernede har vi Henrik Christian Hansen, Laurits og Mikkel. Lad os lige løbe ned til dem sammen. Ikke også, Niels? Jo, kom så. Hej. Det er så mig, som filmer. Henrik Christian Hansen. 3D. Med orange hår. DDD eller 3D? Hey! Pop den bitch. Hvad så? Au! Lad mig lige der! Bliv ved! Okay, op og stå, ikke flere juleleg. Hej, jeg hedder Jens. Okay, hvorhen bor du? Jeg bor i Jylling. Hvad vil du, Chi? Filmer du mig? Det er godt. Kom og lav, vi stikker fyrene. Nej. Det er Mikkel. Det er mig. Og det er mig. Det er mig. Nej, det er ikke dig. Det er mig. Så er vi i bussen. Vi er live i bussen, drenge. Bussemand. Du skal vente den anden vej. Lad mig. Ham her dreng tjekker lige en ekstra. Tjo, fuck boys. Tjo, bare. Pas på, han skal... Du tager vist noget, lille babe. Tænkte jeg nok, Der kommer krids, drenge. Nej, det sagde du ikke. Fuck dig! Stakfilmning. Ja. Du skal ikke sige sådan noget. Ej, det er også bare en joke. Har du det lige nu? Jeg er det for dårligt. Jeg hader mennesker. De kalder mig Pendler Kids. Pendler Kid 1, 2, 3, AK 69.